God aflevering. Fremragende aflevering. Babajan er stadig grynebust i ingenmandsland. Babajan, første træk bliver lidt skidt. Sabi med, Julian Kristoffersen med. Og så en dårlig aflevering, men det lykkes alligevel. Det ser tilfældigt ud, men Hobro er foran. Julian Kristoffersen på oplæg af Babajan. Og FC København fanget meget, meget højt. Den plads skal man ikke give Babajan. Men hold da op, der åben hus i FC Københavns forsvar. Det her træk her ser ud til at blive alt for langt. Men han får den alligevel slået ind. Babajan. Og Julian Kristoffersen får den puffet ind med, jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Det er en grydebust på mellemhøjen i flere situationer. Håb glider af på Pep Biel. Han leder efter Babajan, så er der igen folk i feltet for Hobro. Kirkevold kommer i ubemærkethed ind bagerst i feltet. Babajan. Herinde kommer Sabi! Flot, flot mål! Og de to offensive æsser spiller sammen, brillerer sammen. Babajan og Sabi. Det kan godt være, at det ikke var det reneste hovedstød, men den sejlede op i målhjørnet. 2-0 til Hobro. Vi har spillet 13 minutter. Men lad os lige se det her mål her. Det er så ganske, ganske udmærket Hobro-spil. Og Babajan, der lige tøver en gang, og så laver han lige det her vip med ydersiden. Og så ligger den perfekt i et område, hvor FC Københavns to midtstopper ikke rigtig kan blive enige om, hvem der skal gå til den. Papajanopoulos, der står i ingenmandsland. Andreas Bellander bliver for forbehold tages med den kommentar. Pep Biel. Gen Biel. Udmærket indlæg, så kommer Rasmus Falk. Og vær også over den der, som er... Han er lige akkurat en klipning for kort. Ja. Et godt løb af Rasmus Falk. Jeg skulle faktisk lige til at være lidt hård ved Pep Biel. Han ikke spillede Bartolic, men det der, det er fremragende. Det er den på 65. Det er måske knap så vigtigt, hvis bolden bliver slået ind. Det kan godt være, vi får Niklas Bender at se før. Pep Biel glimrer en aflevering. Her kommer Santos! Så er der reduceret! Også det første mål i FC København-trøjen for Michael Santos. Godt opspil i denne her virvelvind af en fodboldkamp. 2-1. Få skiftet alle spillerne ud, og så sker det her. Og der kommer han ind, Pep Biel, hvor han også kan spille med sin fine teknik, og det er god timing. Ikke afstemt på brokæde afslutning. Den fejler ikke noget op i nettaget med den. Så er de med igen, FC København. Ja, det er Biel, der lige med det lille vip med ydersiden finder pladsen. Sikker med en elendig aflevering, og så er pladsen der igen. Babajan alene ned mod grynebust. Edgar Babajan prøver det her finurlige trick, det chippede afslutning. Og så bliver det altså lige smart nok, trods alt på en stor dag for Babajan. Hold da op for en mulighed igen. Skaber den selv for Hobro. Sikker her med den her vanvittige tværaflevering. Jeg ved ikke, hvad han har tænkt sig. Han laver en kæmpe fejl her, Babajan. Han tager den over til sit venstre ben. Hvis han holder den lige på, eller en lille smule til højre ben. Kirkevold leder efter Sabi. Finder ham. Lidt ensom majestæt for Sabi nu. Det plejer ikke at forhindre ham i at tage udfordringen op mod forsvarsspillerne. Sabi får til Sabi! Ush. Altså med eller uden bold. Her er det ham selv, der bringer farten ind i spillet ved at tage fat i den. Bare drible på tværs. Indtil der er mulighed for at afslutte med venstrefoden. Det er jo bare et spørgsmål om, den bliver holdt under overlæggeren. Så er der mål. Dyb bold op mod Sabi, der er hurtigere end Pierre Bengtsson. Og Julian Kristoffersen med centralt. God aflevering fra Sabi. Her kommer Kristoffersen. Uff, og i nettaget. Der er Pierre Bengtsson, for du siger, Sabi er hurtigere, men Pierre Bengtsson når faktisk ned. Og stop den her friløber. Skal lidt tilbage og hente den. Og så kommer Håb igen stormende over 40-50 meter i overlap. Indlæg er fremragende! Og så en fodparade, nærmest som en stenstøtte fra Grydebust. Men læg mærke til indlægget fra Babajan med venstre benet. Ligger perfekt i det bæreste område. Men Nicolas Gotfredsen er kommet ind. Universalspilleren Gotfredsen. Pierre Bengtsson. Og hvem stod der? Det gjorde Miner. Bartolet kan godt komme til afslutning. Redning, så kommer Bender. Og nyt hjelm, hætte, ting. Her afslutningen fra for lidt siden fra Bartolet.